Kulissen kunne simpelthen ikke være flottere. Opbakningen kunne ikke være bedre. Vi er klar til finalen, mine damer og herrer, i Kapsejladsen 2012 mellem ingeniørerne, økonomerne og psykologi. Og vi tæller ned, og det gør vi nu, og I skal tælle med. 3, 2, 1, go! Og trostil fra den første ingeniør. Meget tæt her i første omgang. Hvem er først tilbage i bådene? Det er vilde pirouetter, de laver deroppe. Det er fuldstændig simultant mellem ingeniørerne og ØF. ØF foran med kryds og bane. Er det tilladt? Skal vi have en lige så tæt afgørelse på det her som sidste år? ØF er først op ad vandet. En meget, meget lille forspring. Det var en meget, meget hurtig ølbundning. Psykologen vandt en lille plus her. Så er det psykologi i spidsen. Har ØF taber lidt her, fordi båden kommer lidt ud af kurs. Det er psykologi i spidsen. Og det er spørgsmålet, om det kan ende med at blive dyrt for ØF, den lille sejlefejl her. Navigationsfejl. Stemningen er fantastisk høj nu. Ja, det er simpelthen ekstase det her. Ja. Meget ligegang. Ingeniørerne i spidsen. Og pludselig klart i spidsen. Suveræn hurtigt deltager hos ingeniørerne det her. Og så er de i spidsen. ØF skifter, psykologerne skifter. Så tæt er det, mine damer og herrer. Ingeniørerne først tilbage i båden. Sidste deltager for hvert hold. Ingeniørerne første sted. ØF i båden her. Så skal der virkelig, virkelig spurtes fra ØF. Psykologi skifter. Ej, hvor bliver der satset nu. Det er en fantastisk slutspurt for økonomerne. Det kan blive ekstremt tæt det her. Økonomien tilbage i båden. Skal det blive økonomi for andet år i træk? Har de en spurt, ingeniørerne? Det har de ikke. Det bliver økonomien, der vinder kapsejladsen. Fantastiske jubelscener. Vinder af kapsejladsen 2012. ØF. Økonomi. Sikke en finale. Sikke en finish. Hvad det betyder? Det er vanligt, som situationen skiftede undervejs. Virkelig stærkt. Ja, alle tre hold var prøvet at være spidsen.